Godmorgen Kasper, har du sovet godt? Ja. Det er super. Jeg er Anne-Grethe, jeg er din fysioterapeut. Og jeg er Katrine, jeg er også fysioterapeut, og jeg hjælper til. Du skal mig ikke på siden. Yes. Er du klar på det? Ja. Det er super. Hvor mange timer fik du sovet i nat? 4 timer. 4 timer, det var ikke så meget. Skal du passe hånden til dig? Ja, det gør det. Og vi skal have sengehestene med. Ja, jeg går lige her bagved dig, Kasper. Ja. Så tager vi lyden af dig. Vi kunne sådan nogle lydelag ind under. Har du prøvet det før? Ja. Det er super. Så vi stikker den over her. Jeg lægger en glideland under dine fødder. Okay. Jeg ligger det her under ryggen. Og det sidste glidelag skal være her under hovedpuden. Er det okay? Ja. Du skal først om at ligge på ryggen. Hen mod mig. Så vi tager lænet over dig. Tak. Ja. Er du klar? Du ligger der på ryggen på 3. Ja. 1, 2, 3. Fik det fint? Det er rigtig fint. Først, jeg går lige ind og får fat på det lyserøde lag, der ligger under. Og det her. Ja, den der. Super. Så får vi lagen her. Og så kommer lige under hovedet også. Yes. Så skal vi have dig trukket over til mig. Og på 3, der trækker jeg over til dig, og vi skal både have hoften og hovedet og fødderne med. Okay? Så det er 1, 2, 3. Og så går vi over på fat i hovedet. 1, 2, 3. Og så fødderne. 1, 2, 3. Yes. Og så hoften igen. 1, 2, 3. Hovedet. 1, 2, 3. Og sidst ved fødderne også. Så 1, 2, 3. Yes. Vi har hoften lidt længere over. Okay. Yes. Så skal vi have lagenet over det her. Og så skal vi have den her skulder til at ligge herovre. Armen til at ligge herovre. Og så skal jeg have dit ben op her, og du hjælper til, så godt du kan. Og på 3, der kommer den op. Så vi siger 1, 2, 3. Sådan der. Og så skal du helt over lige til siden om til mig. Det er super. Er du klar, Kasper? Ja. På 3. 1, 2, 3. Kom. Godt. Det var fint. Trækker du stiklænet ned til dig? Ja, det gør jeg. Jeg får lige fat på stiklaget her. Eller, Lydlaget. det er flotte pinkelag. Ja. Og så skal vi også have det her. Ja, så skubber det lige her. Skub. Og på den. Sådan. Så lader vi det ud. Det er ikke så langt. Sådan der. Yes. Så får du dyn på igen. Skal jeg have en godnatsang også? Ja, det må jeg lege. Ja. Jeg rejser lige sengehesten her. Yes. Det er super. Tak for det. Kan du have en rigtig god dag, Kasper? Tak, det er meget.